Så boys, har vi det godt i dag eller hvad? Selvfølgelig har vi det. Det er december. Det er blevet jul, okay? Og det er snart juleaften. Let's fucking go. Og derfor skal vi også forkæles forhåbentlig med lidt gaver fra EA. Lad os nu se. Men ja, jeg har basically bare samlet en masse pakker sammen. Og you know the drill. Altså, I ved hvordan det fungerer. Vi åbner en masse pakker og forhåbentlig får noget godt. Og så får vi faktisk ikke noget godt. Og så sidder de sidste og er pissed. Ja, det er pretty much sådan, det fungerer. Men ja, skal vi ikke bare komme direkte ud i det? Jeg vil jo sige, at der er mange, der spørger mig sådan, hvor bliver kongen af Premier League af? Og jeg har basically ikke svaret på nogle af de spørgsmål, så jeg vil gerne sådan officielt komme med en udmelding og sige, den her uge, der vender der tilbage, okay? Okay, I promise. Og så kommer der flere episoder, ikke bare en enkelt. Og så venter vi 2 måneder på, at der kommer en ny. Nej, der kommer en episode, okay. Så let's fucking go. Lad os fortsætte. Lad os kigge på de her pakker i stedet for det, det skal handle om nu. Vi kan se, vi har samlet en masse forskellige her. Det bliver bedre og bedre. Vi kommer op på nogle lidt lækre pakker her. Og vi kommer også top til dem her. Kan I huske dem? Jeg åbnede dem i min sidste video, og de var insane. Så forhåbentlig er de også gode den her gang. Vi har 2 af dem. Og that's pretty much it. Så ja, det er ikke her det vildeste er, vil jeg sige. Fordi hvis vi lige trykker ind, så må vi åbne en pakke, så kommer det her frem i stedet for. Det er her, det bliver godt. Okay, vi har første player pick 1 ud af 3 gange 83+. Og så har vi de her 2 player picks af året, der gik. Så ja, det bliver meget spændende. Skal vi bare komme i gang? Lad os tage den første, og lad os se, om EA har lyst til at forkæle os en lille smule. Hvis jeg har en 20-fish rated, don't mind if I do. Det er en god start. Okay. Og så har vi altså de her 2. Det bliver spændende. Sidst jeg lavede det, fik jeg... Hvad fanden var det, jeg fik? Var det Declan Rice, som var mit bedste pick, og ham kunne jeg ikke tage short nok, fordi jeg havde ham i forvejen. Så lad os håbe på, at der bliver noget lidt mere exciting den her gang. Vi starter med den allerførste i hvert fald. Og her får vi... Oh my god, ja. Det er lidt nederen, fordi vi får en Jonathan David, som jeg også fik sidste gang, som var ham, jeg tog. Har vi allerede i klubben. Okay. Det er lidt nederen. Hey, du der? Ja, jeg taler lige præcis til dig. Kunne du godt tænke dig at vinde billetter til denne sæsons Champions League finale? Hvis du kunne, så lyt med her engang. Det er nemlig sådan, at PlayStation lige pt. Afholder deres helt egen FC24 turnering. I løbet af 2 uger her i november og 2 uger i december, der kan du kvalificere dig til den danske finale, som skal spilles i januar. De 2 bedste spillere i Danmark vinder hver især en plads i den nordiske finale i Norge. Vinderen af den nordiske finale vinder en plads i den internationale finale på Etihad Stadium i Manchester. Og skulle man ende med at gå så langt og vinde hele skidtet, jamen så vinder du altså intet mindre end 2500 euro. Og altså ikke mindst hele 2 billetter til Champions League finalen, som skal spilles i London næste år. Måden du deltager på er også super simpel. Du finder bare FC24 inde på din PlayStation, så scroller du ned en gang, indtil du finder kommende turneringer, og så skal du deltage i de her JK FIFA Cup turneringer. Som I kan se, så er der en masse at vælge imellem hele tiden. Du kan deltage i de her online kvalifikationer lige så mange gange du har lyst til. Der er ikke nogen begrænsninger på det. Så skulle det ikke lykkes at kvalificere dig første gang, jamen så prøver du bare igen. I trykker bare deltage, og så skal I sådan set bare sidde klar på det tidspunkt, I nu har valgt at deltage i, og så skal I egentlig bare spille nogle kampe. Du kan deltage fra den 13. til den 19. november, fra den 20. til den 26. november, fra den 4. december til 10. december, og fra den 18. december til den 24. december. Og det er så vigtigt at pointere, at der ikke nogen professionelle spillere tilladt i det her. Så du skal ikke være bange for, når du tilmelder dig, at du ender med at møde en eller anden professionel spiller, du bare bliver kørt rundt af. Læg i øvrigt også mærke til, at der er mange andre fede præmier, ikke kun til første og anden pladsen. Du kan også vinde præmiepenge egentlig bare ved at nå okay langt i turneringen, så det er et forsøg værd ligegyldigt hvad. Jeg håber selvfølgelig at se så mange af jer som muligt deltage i de her turneringer her. Tusind tak til PlayStation for at sponsorere den her video her, og med det sagt, så skal vi selvfølgelig bare tilbage til videoen. Vi er nødt til at tage en her lidt sommer, I guess, og så tager vi den næste. Please, kan vi ikke bare sådan få et eller andet halvdecent her? Det kunne da være lækkert. Please. Holy shit, det var elendigt. What the fuck? Vores bedste er hende her, Janice van de Sanden. Hold kæft, hvor er det elendigt. Det var det, jeg havde håbløst. Okay. Lad os bare blive enige om aldrig at lave den fucking SPC igen. Det var totalt elendigt. Men lad os prøve at komme til pakket af hestet. For lad os se. Der skal bare nok komme noget godt her, okay? Nok ikke lige den første guldpakke her. Det tvivler jeg i hvert fald stærkt på. Ja, det var jo ikke ligefrem særlig godt. Vi er tilbage med tyskerne nu. Lad os nu se. Er det en Toni Kroos? Det er en Toni Kroos, men den var her lidt.
Fucking go. Han kommer ned, han laver ormen. Ja, tak. 6 vi ved Thomas Kruse, det er sgu lækkert. Det, igen, tyskerne. Vi bliver altså helt fodret, tysker. I hver enkelt pakkeåbning, jeg laver det. Det er faktisk ret insane. Både en compilation med det eller sådan noget, fordi det stikker fuldstændig af. Jeg vil sige, resten af pakken var ikke noget specielt, men ikke en eneste duplikat. Det er jo meget lækkert i hvert fald. Og en 6 vi ved det. Det kan vi klare over. Okay, en 4 fish rated Gabriel i næste pakke. 2 decent back-to-back packs. Ikke dumt igen. Det er, og specielt de her 4 fish rated. Altså, bro, jeg har pisset hele min klub væk på at lave alle de her lorte player picks, jeg ved ikke hvad. Så det er faktisk fint nok for en gang skyld bare få en masse 3 og 4, 4 fish rated, fordi man har brug for rigtig mange af dem. Så altså, jeg klager overhovedet ikke. Kan vi have en pakke med 5 sjældne gange 80 plus. Der kunne potentielt ligge et eller andet halvdecent her. Og det ligner, vi får en Fabinho. Kunne det godt være? Jeg ved ikke engang, hvad rating har han efterhånden. Er han 84? Han er 84 rated. Ikke dumt. Ikke dumt, der burde ligge 4 andre relativt gode spillere i sig. Forhåbentlig, ved du hvad, en masse 83. Det er det, jeg siger. Stik os dem, bro. Vi har brug for så mange af dem. Bare giv os alle dem, jeg er. Super fint. Ikke nogen dum pakke heller. Der kunne stadigvæk godt blive en lille smule bedre. Det kan vi forhåbentlig få i de næste pakke her. Nu begynder det at blive relativt bedre. Lad os sige det sådan. Så vi starter med den her. 2x81 plus. Vi tager en Jack Grealish, Phil Foden, en af de to. Vi finder ud af, hvem det er. Det er en Jack Grealish. 45 rated, scorede også i går mod Spurs. Og kunne have scoret igen, hvis dommeren ikke... Fløjt frispark ville være en mærkelig situation, efter han havde givet fordelen først. Men det er en anden snak. 45 rated Grealish og så en 81 rated. Okay, det var så ikke så godt. Men stadigvæk super fornuftigt indtil videre. Vi stemmer det lidt op en gang. Vi har 2x83 nu. En... Who is this? Jeg vil sige, det må være fra den kvindelige amerikanske liga, og jeg har ingen idé om, hvem det er. Scott? 4 fish rated. Tager det pis. Det er elendigt. Det er elendigt. Hvem har vi ellers? Vi tager en Thomas Müller også. Vi tager endnu en tysker. Han kommer så ikke frem som den første. Det var nok IA, der tænkte, ja, det har vi sikkert hele dag. Rolig nu, Kraus. Okay, fint nok. Hvad gør vi så her? Vi tager den her 3x83 plus. Okay, 3 spillere nu. Kom med det. Åh, jeg troede lige, fuck, det er hende der. Ja, hende er keeperen fra Paris' kvindehold, Nadotie, for helvede. Jeg troede lige meget kort, det var Osimhen, da der kom nigeriansk flag frem. Det kunne have været så lunt, i stedet for min 4 fish rated. Det er fejl. Det var fejl. Okay, det var godt nok elendigt. Det var godt nok elendigt, det der. Vi kan se, vi har, som sagt, de her to pakker med 10 spillere, 83 plus alle sammen. Men jeg tror lige, vi tager de her først. Det her, det er min... Jeg ved ikke engang, hvad det er. Det er nogle rewards for... Du ved ikke, noget quality food champions eller sådan noget i den stil. Det er trainable, så der er potentiale for, at det faktisk kunne være noget lækkert her. Vi starter med en brasiliansk centerback. Hvis det ikke er Gabriel igen. Det er Thiago Silva. Thiago Silva. My fucking guy. Hvad er han? 4-4 rated. Okay, overraskende godt faktisk. Han burde være højere, det er en anden snak. Men stadigvæk en lille fin pakke her. Og så har vi sidst 2 sjældent guldpakker. 2x25k packs. Er det Martin Ød? Men nej, det kan det ikke være, fordi han er offensiv midt. Ja, det skulle jeg sige, det må være fra deres... God damn. Åh, det var godt. Wow. Okay, det var højt at flyve, dybt at falde. Det så så godt ud. Og fordi når Norge slet ikke kommer frem, der er faktisk potentiale, for det kan være virkelig, virkelig godt. Så kan man så også få hende her. Så det var jo så overhovedet særlig godt, kan man sige. Vi tager den sidste, inden vi hopper ind til de 2 helt store pakker. Kunne vi bare få et eller andet decent? Vi tager en fransk centerback. Er vi i Arsenal her? Det er vi dog ikke. Det kunne altså være lidt frækt med en Saliba. Men vi tager en... Oh, jeg ved ikke, jeg sidder og brokker mig. Vi tager en 85 rated Renard. Jeg sidder sådan rigtig sådan, åh, oh, fuck, hvor det pisse, vi ikke fik Saliba. Ja, og så får vi det så bare hende her i stedet for. Okay, man glemmer det helt, men der er selvfølgelig også højt rated kvindelige spillere med i spillet. Det skal vi ikke glemme. Så fair play. Det er fucking, tager vi det gerne. 88 rated, og hvad har vi ellers? Absolut ingenting. Men det var faktisk ikke helt dumt at slutte af på. Så altså, inden vi går ind til de her 2 pakker, kan man sige i hvert fald, jeg er meget spændt på det her nu, fordi... Ja, det er en lidt en kort pakkeåbning det her, og det er ikke de vildeste pakker, der er med i. Men det er mere fordi, pointen med hele den her video er, at den er faktisk super fucking vigtig for, hvad jeg kan lave fremadrettet. Fordi, som sagt, jeg har brugt sygt mange spillere i min... Altså, af de spillere, jeg har i min klub på at lave alle mulige random SBC's. Så jeg har ligesom brug for lige at få genopfyldt klubben lidt en gang her. Så alt afhængig af, hvor godt det er, eller det er, det vi får i de her pakker her, jamen... Jo bedre video kan jeg faktisk lave fremadrettet, jo bedre SPC'er kan lave og sådan noget her. Så der er meget, der hænger på de her 2 pakker. Så lad os nu se, lad os ikke forventningerne for høje. Jeg vil bare sige, sidste video, der var de her pakker fuldstændig insane. Så lad os se, hvad det bliver til. Vi tager en engelsk centerback. Åh nej, hvad er det her? Det kan umuligt være særlig godt.
Vi tager en Bright. Hun er... Åh, hvor er det færdigt, hvor er det? Åh, det er noget... Wow, det er... Wow, wow, det var elendigt. Wow, det var noget pis, det der. Okay, det var det, jeg nåede heldigvis lige at sige, vi skal ikke få vores forventninger op. Men skal... Okay. Okay, må jeg så lige sige, vi får så en helvedes masse 85 rated. Vi får også lige en Rodrigo oveni. Det er faktisk ikke særlig dumt. 85 rated, 85, 85, 85. Fire af dem, en masse 84. Så helt uduligt var det ikke, men stadigvæk. Det kunne have været væsentligt bedre, det her. Men sådan er det. Vi discarder de to duplicates og hopper ind i den sidste her. Please, giv os bare et eller andet. Der er bare en lille bit smule sjovt at kigge på i EA. Let's go! Lad os se, hvad det bliver til. Der kommer noget grønt frem. Spændende. Dansk CM. Who is this? Er det en Christian Eriksen? Det er en Christian Eriksen i... Hey! Vi pakker sgu ind i det nye promo cards. Vi tager da en radioactive Christian Eriksen. Sygt nok, at vi to pakkeåbninger i stregen nu rent faktisk har pakket en spiller, der er fra den aktive promo. Det er jo fucking lækkert. Okay, det er nice. Det tager vi meget, meget gerne imod det her. Jeg tror ikke rigtig, han er noget særligt værd. Jeg tror ikke, at han er særlig god indgame. Men det er fucking lækkert. Hvad tager vi ellers? En masse 4 fish rate. Okay, så det var ikke sådan super godt resten af det. Kolumani måske, men nej. Det, okay, så helt vanvittigt var resten af det ikke. Jeg tager simpelthen også en AC-duplikat igen. Nice, men den her Christian Eriksen her, den er lækker. Den er lækker. Han går for, ja, lige præcis, som forventet 30k. Altså, han bliver ikke engang solgt til 34k, så okay. Men stadig, vi pakker en fucking radioactive spiller. Det kan noget. Let's go. Det ser godt ud. Det var lidt bedre, faktisk. Den der pack igen, altså, det var ikke fordi, der var de mest vanvittige højtrated spillere i, men det var da trods alt bedre end ingenting, kan man sige. Og bare lige sådan for en god ordens skyld, altså, det var også lidt det hele gik ud på, som jeg sagde. Det er, prøv at kigge på nogle af de SBC's, der er her. Altså, der er de her to, Hero og Icon SBC. Og det er bare sådan, du bruger en 85 og en 84-rated trup. Altså, som I kan se, jeg har forsøgt mig lidt. Men jeg havde ikke rigtig bedre at give af end det her, så at vi får en masse af de her nye, lidt højere rated spillere ind, det... Nå, det må være tegn på, at jeg bare burde stoppe videoen her, så anyways, jeg prøvede bare at vise jer, at det var sådan, at jeg basically havde spillet i klubben, der ville lave. DSB ses nu, men det havde EA ikke lyst til. Ja, men stadigvæk, det var en decent pack-rating, det her. Det, altså, i forhold til, hvad vi kunne have pakket de her radioactive spillere, så har der var en masse spillere, jeg meget hellere ville have haft. Sådan er det. Vi tager trods alt en promo-card fra den aktive promo. Det kan vi ikke klage over, og med det, jeg vil faktisk gerne sige, mine damer og herrer, en kæmpe fornøjelse som altid at underholde. Jeg håber, I lytter og se videoen her. Hvis I har, smid like på videoen. Hvis I ikke er subscribe endnu, så hop lige ned og tryk på subscribe-knappen. Og Anna kan sige en tak, fordi I så med alle sammen. Peace out.